Jeg har været så heldig at arbejde, og føler mig også privilegeret at arbejde sammen med flere og flere af de her eliteryttere. Og noget af det, der går op for mig, fordi jeg ved jo ikke selv, det er, hvor i høj grad hesten også er en atlet. Om det er en ballerina, som skal lave fin dressur, eller det er med bodybuilder-energi og enorm muskulatur, jamen så er det stadigvæk to, der skal tale sammen, og jeg kan jo ikke dominere eller tjene 600 kilo selv og gøre noget, vi bryder sig om at gøre. Så det, jeg synes, der er vigtigt, når man er oppe på sådan en plan, det er, at man spørger sin hest, at man også vil forstå, hvorfor hesten har den adfærd, den har. Fordi hvis ikke man spørger sin hest, selvfølgelig mig, så undrer jeg mig i hvert fald over, jamen hvad er hesten så, når man er equipage? Det er, de spørger om, kan I godt tåle at få den på de der Stina-måden i dag? Det er sådan den lidt håndværkerarbejde. Er det rigtigt? Ja, eller er det en ordentlig? Nej. Men så kører jeg bare videre. Så kører jeg bare videre, fordi sådan er de. Så vi har ikke nogen evidens for sympati, vi har ikke nogen evidens for det her arbejde, hvor jeg laver. Den eneste evidens, jeg har, det er, at det virker. Jeg kan få hesten til at gøre et eller andet, baseret ikke på tvang, men baseret på telepati, billedoverførsel, følelsesmæssig overførsel. En anden måde at kunne fortolke eller forstå det her med følelsesmæssig og energetisk arbejde er der nogen af jer, der er børn? Elsker jeres børn? Højt! Hele vejen op til skierne. Hvordan vil I bevise det? Altså det kan I jo ikke. I kan ikke bevise det. Er der evidens for, at I elsker dem? Ja, i de handlinger, I gør, men ikke i den energetiske følelse, vel? Så det handler rigtig meget om, at I tror på den kærlighed, I sender ud, den bliver modtaget, den kærlighed, I får tilbage, den bliver selvfølgelig også modtaget. Det kan I mærke, at der sker. Det er jo ingen mening, at I er hest for mig. Og I sidder i stedet, så er I selvfølgelig super opmærksomme på, for det første, eller I sidder på jeres hest, at I trækker vejret ordentligt, inden I går ind til jeres hest. Og det er for at nulstille og fjerne al den dårlige energi, I kommer med, når I er på arbejde, for vi ved, at hesten reagerer stress, så de reagerer også på, når I er uvenner med manden eller kæresten af en klaphat og alt det her. Så vi trækker vejret og får pustet ud. Så må jeg gerne fornemme den der personlighed, den har, og hvilken humør den er i på dagen. Hvis ikke jeres hest virker som om den gider at arbejde ambitiøst, og den desuden er et legebarn, som er en af kategorierne, så giver det ikke nogen mening for mig, at I skal sidde og hejle den igennem et ambitiøst dressurprogram den dag. Er I enige, eller? Ja, var det fedt at høre. Og så kig din hest i øjnene. Det er jo altid godt at have øjenkontakt. Det er sådan, at vi skaber en forbindelse. Hvis nu, at jeg skal tage et eksempel på, hvad I ser, eller hvad I mærker. Hvis nu jeg kommer rundt til en hest, skal vi lege det? Så kommer rundt til en hest, sætter mig op på min hest, sadlen, og så er jeg ligesom klar. Og så er jeg skridtet den varm, og vi er trav, og så vil jeg gerne pirfere. Så det, jeg ser rigtig tit, det er det her. Hvad synes I, det ligner? Jeg synes, det ligner en dårlig sexoplevelse, ikke? Fordi der er ikke nogen føling med, hvad man laver. Der er jo ikke... Jeg fortæller jer om det her. Det kan jeg i hvert fald ikke se, når jeg ser en rytter, der sidder oppe med sporene og banker. Det er... Jeg var lige ude og holde kursus der forleden, og så opfandt jeg det, der hed fitte-sæde. Ikke ditte-sæde, fitte, altså som i tidskåren. Fitte-sæde. Og det, I skal visualisere, er, at vi har ikke bare to øjne, der kigger frem, når vi sidder på hesten. Nej, jeg ser jo faktisk, at det, der sker med fittesædet, det tredje øje, der sidder nede på tidskolen, det også peger frem. Og det betyder, at I kigger begge noget for meget. Er I med? Det vil sige, låse bagparten. Så det, jeg gerne vil have, når det fremadrettet, jeg vil dyrke det her fittesæde, det er, at I har to øjne, ikke tre øjne, der kigger frem, og det tredje øje kigger ned på ridhuset. Så plus sædeknuderne ud til siderne, plus haleføringen. Ligner det noget, der snart ligner en ret opstilling? Ja. Så det håber jeg, at yes. Stina, en kæmpe jeg synes også, I skal give smart. Han siger, at jeg er sensitiv, jeg er legebarn, og jeg er præs. Jeg er udpræget sensitiv. Jeg er blevet mere modig, så jeg tør være mere legende med dig. Fordi jeg synes også... Ej, nu siger det bare, Stina. Jeg synes også, du er lige så barnlig som mig. Så han har ikke altid haft det legebarn. Han har været mere
Hold det mere tilbage, før at du mødte ham. Og prins der, han er så stolt, og han viser mig, at jo mere du kysser ham, altså selvom han laver sådan, nej, ligesom små børn, så kan han virkelig godt lide det. Så du skal bare give det gas. Så hvis der er, at du mærker en afvisning, giver du bare gas, ikke? Jeg spørger ham selvfølgelig om det at være ridehest, og altså at rides på så højt plan sammen med dig. Og det er den energi, jeg mærker derude. Det kan godt være, at du er 16, det er du sgu ikke i hovedet. Altså det er han ikke i hovedet. Det ved du godt. Han er lidt barnlig, ikke? Ja. Og fuld skid på. Altså, og det får han jo ikke lov til med dig. Men altså, han elsker friheden og få lov til at galopere, og få lov til at give den gas. Og netop også det her prinset, som karakteriserer prinsen. Altså det der med at rose ham, fordi han bliver simpelthen så glad. Og han bliver ikke arrogant glad. Han bliver bare så, er det meget snakker om, ej. Altså, han er pleasende. Og ikke under dagen, men pleasende. Han viser mig, at han trækker helt vildt til venstre. Altså, så det billede, han sender mig, er, at han skyder venstre skulder, og så er det den her vej, Stina. Kan du følge med nu? Ja. Og han spænder op på venstre forben og højre bagben. Det er det, han bruger til at holde balancen med. Han falder lidt ned på højre skulder. En lille bitte smule. Jeg ved det godt. Du må gerne fokus på hele tiden at ride ham op på højre skulder. Ikke? Og så trækker han igen. Og jeg spørger, hvad er det, du vil have, skal se? Jamen det vil være ligesom at starte i en ridehal, og man så går over diagonalen i et ridehus, altså nærmest lave en cirkelbevægning, og det er det ikke, at det traversen laver. Det vil man ikke lave den vej. Anyways, det vil jeg ikke forstå, for du forstår godt, hvad han siger. Og han vil have, at jeg skal se, hvor sjovt det er. Men også, det er hans foretrukne side, ikke? Jeg synes, at når han laver det, at han lægger hovedet en anelse meget lidt på sneden herover til. Og det er fordi, der står en spænding i nakken på ham. Og hvis du har kiropraktor eller massør, akupunktør, så vil jeg bede dig om at få kigget rigtig godt på C3, altså tredje nakkevæv på ham, som vil altid få tendens til at låse på ham. Fordi han spænder op, ikke? Og det er ikke noget med dit sæde at gøre eller vægtbæring. Det er bare fordi han er, som han er, ikke? Og det er også derfor, jeg egentlig tolker ham til at være højre hånd, og det vil give god mening, at så lægger hovedet lidt på sneden. Det er sjovt, du så gør det der, fordi den følelse, du har, når du sidder op på ham. Han vil gerne gå ind og den vej, ja. Og så den vej. Men jeg mærker egentlig, at han skal bare have hjælp til at forstå. Han skal bare forstå, at han kan gøre det på en anden måde. Og når jeg spørger ham, hvis det er låst op, vil du så gøre det samme, så siger han nemlig ja. Så det er også som om, der er sådan noget vanedannelse i det for ham, ikke? Energi, så det bliver også en udfordring at tilbageholde energien med ham. Når at du sætter ham i gang og spænder mavemusklerne og nærmest tænker dig i gang, eller laver lyden til, at han skrider frem, så mærker jeg egentlig allerede, at han tænker, hvornår skal vi op i trav, hvornår skal vi videre med noget. Og når jeg så sætter ham i trav, altså jeg ser billedet af, at du er i trav, og netop du kipper bækkenet og laver den der lyd, så mærker jeg, at han bliver rigtig glad. Og så er der rigtig frihed i det, og han siger, se mig. Altså det vil sige, at han er super stolt af sin trav. Super flot gang. Han har den. Men jeg tror altså også, det er det, I hiver point her på. Hvor kæft, du har Han er selv, der siger det. Ja, jeg kan se det. Jeg synes også selv, at det er flot. Fordi jeg mærker jo den der stolthed i se. Altså det er virkelig... Altså det er ligesom, så står jeg her med alle mine talenter. Nu har jeg lært det her, og jeg kan både perifere, og jeg kan lave massage, jeg kan dit, jeg kan dut, jeg kan dat, og så må jeg gøre det. Det er altid lidt øve. Og jeg mærker også, at han egentlig gør det, ikke for, jo det er lidt for at være fræk. Han gør det også lidt for, nu kan jeg ikke nok, nu skal du lige se en passage. For jeg er simpelthen så dygtig til det.